Derpå. Vi skal jo sammen. Ja, men nu bliver han monterer den der, og så kan man trække det hele ud. Ja, så trækker vi den derned. Hvor meget er der ude her? Det er nok lige ret. Det ved jeg ikke. Det er lidt lidt, når jeg går en tur derud. Nå, det kan jeg også. Thomas Sten, de kan jo følge med dig ud med slangen. Men skulle I ikke have... Ja, så tror jeg, du monterer dem... Ja, men det er lidt snoren i. Det var lidt lige der og så glat. Ja. Ja. Yes. Nu skal vi lige se, at det her slangeren her, det ikke følger med. Ja. Ja, men jeg tror ikke, at jeg har åbent det noget mere. Det gjorde jeg dengang. Hvor langt er den nede i? Det er ikke fint. Vi må gerne lige folde den vej. Ja. Det er tæt til. Nu kan du høre det. Jeg håber også, at den flytter mere vand end den du har. Og vi er jo ikke engang fuld gas, jo. Nej, det er bare på tomgang det her. Men det er jo selvfølgelig skønt nok at bare måske lige lade den køre på det her lidt, så hvis det var.